Hej og velkommen til Havmasken, afsnit 39. Jeg hedder Anita, jeg bor lidt syd for Lemvig sammen med min mand og vores søn på 21, og jeg er selv 51. Vi har 2 ældre børn, som er flyttet hjemmefra. Vi er lige midt i min sommerferie. Faktisk er det sådan lige, der er gået omkring 2 uger. Jeg holder 4 uger sommerferie, så jeg er sådan i feriestemning, og nogle af mine projekter kommer også til at bære lidt præg af, at jeg har været på ferie. Dagens program er, at jeg skal sige lidt om mit pottewear, mit færdige strik, og så er der vægtæppet, og nogle nye indkøb, som jeg har købt noget, mens jeg var på ferie, og en lille smule om de igangværende projekter. Og ja, det her det er en video, en strikkepodcast om strik og garn og glæden ved det kreative arbejde. Nogle gange kommer der også lidt om sådan de forskellige ting, jeg laver i mit private liv. Især når jeg tager på ture, har jeg lyst til at fortælle om det. Den her gang har jeg været på sommerferie i Østrig, og det kommer det lige en lille smule om til sidst. Men lad os komme i gang med dagens program. Ja, jeg sidder her i campingvognen igen. Jeg synes, det er så hyggeligt. Jeg synes egentlig, jeg får et meget fint lys, og det er let lige at finde tid og ro, mens der er folk i huset til lige at sidde her og podcaste, når jeg lige går ud i campingvognen. Det er overskyet i dag. Det har egentlig ellers været nogle rigtig varme dage, efter vi er kommet hjem fra vores ferie. Og jeg har også set i nyhederne, at det har været sådan rimelig varmt vejr, imens vi har været på ferie. Men i dag er det sådan noget 17 grader og overskyet. Og det betyder egentlig også, at jeg kan holde ud og sidde her med døre og vinduer så nogenlunde lukket. Og hvis nu solen bryder igennem her, jamen så kan det godt være, at mit pottewear det lige ryger af. Men altså, mit pottewear er strikket i drop spil. Og det er den hed jakke med hulmønster. Og det er sådan typisk, når man finder en opskrift i hendes verden, så hedder det ikke sådan et eller andet fancy navn, så hedder den så jakke med hulmønster. Jeg sniger mig lige ud her. Man sidder altså lidt klemt lige her i campingvognen, men det går nok. Se, den har sådan en, det ser nærmest ud som om de ikke er lige lange. Måske er det bare lige sådan der. En lidt 3/4 ærme. Og ellers sådan en meget fin længde. Og med et lille bindebånd her. Det kan jeg faktisk ikke huske, om det var i opskriften. Men det laver jeg i hvert fald, uanset om det er i opskrifterne eller ej. Så kommer jeg lige ind på plads igen. Vælter lige en klapkasse. Sådan der. Så laver jeg altid lige sådan et bindebånd, så jeg lige har styr på de her trøjer til at have over en kjole. Og det er jo lige sådan en sommerkjole, jeg havde på i dag. Den er strikket i drop spil, i det der hedder rosenmandel. Altså den farve. Jeg strikkede den for 2 år siden. Først så havde jeg egentlig glemt, jeg havde den der, så fandt mit sommerstrik frem sidste sommer. Jamen så jeg, jeg har da forresten sådan en. Den blev nemlig, jeg startede den op i starten af sommeren, og så kom den til at ligge lidt, fordi jeg tror, jeg kedede mig lidt med det her mønster. Men da jeg så fandt den frem, altså den kom til at ligge lidt, og så blev den færdig sådan lige i slutningen af sommeren i 24. Men sidste sommer brugte jeg den, og det gør jeg også nu. Det er sådan en fin en til at tage over. Og drop spil egner sig rigtig fint til det her. Det har sådan egentlig et meget godt hold, og er blødt og lækkert at have på, og ikke for varmt. Og så ved at det er luftigt strik, jamen så er det bare sådan en, man lige tager over. Den er selvfølgelig ikke så velegnet, hvis det er vind, fordi den er ikke vindtæt. Men til så meget, hvor man lige har brug for en lille trøje herover, så er den faktisk rigtig god. Det er et design fra Lena Grossa, og den hedder noget andet inde på Lena Grossas hjemmeside. Det kan jeg ikke lige huske, hvad er, men man søger på modeller i Dodici, det er noget med, det betyder 20, så kan man finde det her design på Lena Grossas hjemmeside. Men jeg fandt den altså i hendes verden tilbage der for et par år siden. Ja, så det var dagens pottewear, som indtil videre er okay at have på, fordi det er overskyet udenfor. Af færdige projekter har jeg ikke så mange igen, selvom der er gået 3 uger siden sidst, så har jeg ikke så mange, jeg sådan kan vise. Her er et selvstændigt færdigt projekt, fordi min tid er gået med noget, der er lidt mere diffust, men det får I jo at se senere. Men jeg har et færdigt projekt, som er denne her super fine. Delightful hedder den. Det er et design af Knits by Bendix, og altså, det er jo svært at sige, om opskriften er god eller dårlig, fordi det er lige før opskriften ikke er der. Men det er fordi, at det er det enkleste design, man næsten kan finde på. Der er ingen vendepinde, det er bare en ribkant. Der er lige en enkelt vrangpind her
inden man går i gang med at tage ud. Og så tager man ellers ud et antal gange, indtil man kommer til her under armene. Så sætter man nogle masker fra til ærmer, strikker man videre på kroppen, strikker en rib, så strikker man ærmerne, og så strikker man en vrang rille og lukker af. Der er simpelthen ingen indtagninger eller noget på nogle steder, ingen formgivning, ikke noget. Men det er fordi, det er sådan en let og luftig sag, der bare er beregnet til at bare være der og være, tror jeg, lidt løs siddende. Den er strikket til en veninde, som var faldet for den på nettet og spurgte, om ikke nok jeg ville strikke sådan en til hende. Og altså, der var ikke nogen grund til at gå og tage tilløb til det. Jeg strikkede den på 1,5 døgn. Altså, jeg slog op til den en eftermiddag klokken 1-2 stykker. Og så var det var den dag, hvor vi så tog på ferie. Så det var dagen før vi tog på ferie. Slog jeg masker op til den. Jamen, hvad var klokken? Har der nok været 2. I hvert fald den fredag eftermiddag. Og så på vej på ferie, der kørte vi hjem fra klokken 3 om lørdagen. Så i løbet af aftenen der, så blev den altså helt færdig om lørdagen. Så 1,5 døgn har jeg strikket på den, og så var den færdig. Den er strikket på pin 12. Og det kan jeg ikke mindes, om jeg har strikket på pin 12 før. Det var meget heldigt, at jeg for nylig havde fået, det var vist det første gave, jeg fik sådan et sæt med udskiftelige pinde fra Knitpro, den serie, der hedder Ginger, som jeg har nævnt før, der er min favoritserie, med de der meget hårde træpinde. Og i det sæt, der var der simpelthen en pin 12, så havde jeg lige frem til min udskiftelige pinde. Det var lidt hårdt, overgangen fra wire til pinden. Altså det gik fint nok med at skubbe maskerne op, men det var som om, at det vred lidt hårdt i wiren på en eller anden måde. Ja. Garnet, som sagt, eller det virkelig sæt, det sagde jeg ikke, et håndfarvet garn fra Handdyed.dk, og den her, den har bare et nummer, den hedder 117 her. 117. Der er helt enormt mange, var det over 60 farver eller sådan et eller andet, i den her tykke mohair. Og det var så også Louise, som skal have den her, som var inde og kigge på hjemmesiden. Der skulle bruges 2 fed, og I kan se, at jeg har en hel del tilbage af fed nummer 2. Måske har jeg brugt 20 gram eller sådan noget af de her 100 gram. Der er 200 meter på 100 gram. Så det er en rigtig, rigtig tyk tråd af en mohair at være. Og jeg strikker den simpelthen med 1 tråd på pin 12. Og det giver det her udtryk. Altså det er klart nok, det er jo gennemsigtigt, men så er det heller ikke vildere. Altså tråden her fylder det meget godt ud. Men selvom at man bare strikker det i 1 tråd og kun skal bruge 2 fed, så er det jo ikke fordi det er en billig trøje. Altså det kostede 250 for 1 fed. Og der er mange meter i, at så tyk en mohair at være. Men det betyder jo stadigvæk, at jeg er nødt til at købe 2 fed, og på den måde købe for 500 kroner garn. Altså det er jo så hende, der betaler det. Men jeg har ikke alterneret, og jeg tænkte, at den egentlig var så urolig, men man kan alligevel godt se, at her fra under armene, der kan man godt se, at der kommer mere af det blå med i fedet. Der var ikke rigtig noget af det heroppe. Så jeg gjorde det, at jeg skiftede, der er meget mohair i det her, jeg skiftede før jeg havde brugt alt fra fed nummer 1, for at få et stykke på ærmerne også med den, og så kan man måske lige ane herude yderst på ærmerne, der er igen noget af det med lidt mere blåt i. Det kan man måske godt se. Der kommer noget over på den her. Der var også lige, der var lidt blåt her. Så det er som om, der ikke lige er havnet så meget blåt i den øverste, men der er nu lidt. Der er lidt blå steder. Men lidt kraftigere forneden. Og det er jo sådan, det er med håndfarvet garn. Men derudover, altså selve sådan bundfarven, eller hvad skal vi kalde det, selv her på skærmen, hvor det ellers ville afsløre sig, er det egentlig meget ensartet. Så meget, meget lækker trøje, og den håber jeg, hun bliver glad for. Den er i hvert fald altså super, super fin. Man kunne jo sagtens have strikket den med lange ærmer, men nu valgte jeg altså at strikke den sådan, som den var i opskriften, for det var det, hun var faldet for. Så får hun det her med til, hvis der nu skulle være et eller andet, hun har lyst til. Så det var altså Delightful. Den kommer vi til at hygge os med i et stykke tid, det her mohair. Delightful, den er skyllet op, og jeg trak den bare lige facon. Og så skal jeg have den sendt afsted til hende i dag, så derfor var det også meget smart, at I lige kunne se den nu, sådan at den kan komme ud af vagten. Og da jeg lige strikkede den her, så tænkte jeg, hold op på 1,5 døgn, og det var faktisk meget sjovt og lækkert det her.
luftig udtryk. Det er lidt hårdt ved hvad var det især? Var det albuen, tror jeg kunne mærke det, albue og nakke, med de her tykke pinde, men det var jo ikke længe, jeg skulle strikke på dem, og man kunne jo også bare skifte med noget andet. Da jeg strikkede den, så tænkte jeg lidt på, jeg har 3 fede liggende, og altså skulle der være nogen af jer, der er interesseret i at købe dem, så må jeg meget gerne det. Give et bud på en pris. Det er silkemohair fra Ladybug Yarn, og jeg købte det på et tidspunkt, hvor jeg tænkte, at jeg ville udfordre mig selv rent farvemæssigt. Jeg synes, det er super flot, men jeg kan også mærke, at det har ikke fristet helt vildt at få strikket i det. Så jeg har egentlig sat det til salg på Recraft, uden der lige har været nogen, der reagerede på det. Men jeg har 3 ens fed her. Den hedder Fuchsia. Var det ikke sådan, det var? Jo, Fuchsia. Meget, meget flot og lækkert garn. Men jeg spekulerede lidt på, da jeg havde strikket den her, om jeg måske, hvis ikke jeg får det her solgt, der er på sådan et, der er 400 meter. Jeg har jo brugt under 300. Så jeg kunne godt strikke den her med 4 tråde faktisk. Og jeg kunne også lave en strikkeprøve med 3 tråde og se om det måske var nok til at fylde materialet ud. Jeg prøvede den her på, den er måske lige til den lille side til mig, hvis det skal være sådan en oversized luftig trøje, og det kunne jeg måske godt finde på. Men ja, det er sådan en idé, jeg kom til at tænke på. Det bliver nok ikke lige nu, men det kunne være en mulighed. Men ellers, hvis nogen af jer kunne have lyst til at købe dem her til en eller anden pris, vi finder ud af sammen, så må jeg lige sige til. Fordi det er ikke sådan fristet helt vildt. Nogle gange kan man måske tænke, at man lige vil udfordre sig selv, men ja, måske udfordrede jeg mig selv lidt mere, end jeg lige sådan har lyst til at gå med på. Så det var Delightful. Og på sådan en køretur, vi kørte jo langt, vi skulle til Østrig med campingvogn på, så det tager noget tid. Vi brugte faktisk kun lige godt et døgn på at køre derned. Men der i bilen, og mens man lige stadigvæk har arbejdet i hovedet, og jeg havde sidste dag på arbejde fredag, og vi kørte lørdag, og man skal pakke, og man skal alt muligt, så er der egentlig lige sådan ikke specielt meget ro i hovedet. Og jeg havde den her Delightful at strikke på, men derudover så er karklude altså bare et virkelig godt sommerferieprojekt for mig. Og jeg tror sidste gang, der viste jeg lige, at jeg havde sådan et nøgle Elastico fra Lena Grossa, som jeg lige havde fået med hjem som en prøve fra Hobbygarn, som jeg jo har et samarbejde med. Og det fik jeg, fordi at de lige var begyndt at forhandle Elastico. Så fik jeg lige sådan lidt med, så kunne jeg vise jer, at nu kan man købe det hos Hobbygarn. Og så tænkte jeg, at Elastico er det 97% bomuld eller lige der omkring, og så 3% af noget elastan. Jeg tænkte, det må man da egentlig kunne bruge til en karklud. Og jeg har strikket en karklud, men jeg kan faktisk ikke lige fortælle jer, hvordan den er. Men jeg kan ikke forestille mig andet, fordi jeg vil lige have, at den var pæn til at vise jer. Jeg kan ikke forestille mig andet, end at det må fungere okay. Jeg har haft den liggende i koldt vand i et døgn, inden jeg så ligesom har foldet den og gjort den klar. Mit take på en strikket karklud, det er, at jeg bruger pind nummer 3,5, og det vil for mange af jer svare til pind 3. Slår 65 masker op, og så strikker jeg ellers bare perlestrik. Jeg synes, perlestrik holder sig godt i façongen. Hvis jeg strikker rib, synes jeg, den bliver meget, meget lang, og det synes jeg også, det gør, hvis jeg strikker ret riller. Men perlerib eller perlestrik, synes jeg, fungerer godt. Og så inden jeg er helt færdig, så jeg lukker alle maskerne af, og så beholder jeg den aller sidste maske, sætter den på en hæklenål, og så hækler jeg lige hele vejen rundt. Det er også derfor, den buler en lille smule, fordi en hæklet kant, den gør lidt anderledes. Men det er med til at slutte den godt af, med til at gøre den en lille smule mere slidstærk. Jeg synes, den her farve, den var så fin. Den minder jo selvfølgelig lidt om den her, men den er sådan lige lidt mere frisk koral farvet. Mens vi så var dernede i Østrig, så var jeg i supermarkedet, fordi vi skulle købe mad selvfølgelig, og i supermarkedet i Østrig, og det prøvede jeg også for 2 år siden, da jeg var i Østrig, der kan man købe det her fra Gründel, som vist er et østrigsk mærke, og de har den her, der hedder Cotton Quick Batik. Jeg har ikke lykkes med at finde det i Danmark. I Danmark kan man godt købe noget fra Gründel, blandt andet deres Hot Socks strømmegarn, som er sådan et rigtig pænt selvstribende garn, som jeg også købte noget af i det der supermarked. Men den her bomuldsgarn, og det er, jeg er ret sikker på, det er merceriseret. Det har den der lidt blanke, jeg kan lige se, om jeg kan blive helt sikker på, om det, jeg siger, er rigtigt. Merceriseret, er det det? Er det det? Jo, merceriseret. Så derfor det har det her lidt blanke look. Og så er det jo altså sådan noget, der skifter farve. Og jeg elsker, når et garnfirma lige, skal vi lige se, om jeg kan gemme mig den her vej, skal jeg. Når et garnfirma laver den der
Fordi så kan man altså lige få en fornemmelse. Det er jo ikke nemt, når man bare ser det her. Men når de laver den her, hvor det lige er strikket op, det er klart, jo flere masker man bruger, jo smallere bliver striben. Men man kan her fornemme, at det er et stribeforløb, som også gentager sig. Og man kan faktisk også lige se, hvis man laver sådan et tørklæde der, så kan man få det, så kan farverne fordele sig på den måde. Sådan nogle nøgler, bomuldsgarn købte jeg for 2 år siden. Jeg tror, det her er fra den gang, da jeg var i Østrig, og nu var vi i Østrig igen. Og så fik jeg lyst til at strikke noget af det med det samme. Jeg kom hjem fra supermarkedet, og jeg strikkede, det er en lille version af et køkkenhåndklæde, men her i campingvognen passer det faktisk fint lige på en krog, vi har herovre, til lige når man har arbejdet med noget i køkkenet, og lige tørre sine hænder. Og jeg synes simpelthen, de her farver er utrolig pæne. Og jeg tog lige, det var den banderole, jeg tog med, hvor man lige igen kan se, hvordan farverne passer jo meget godt med det her, må man sige. Og det er jo bare hyggeligt. Og når jeg strikker sådan et håndklæde, så strikker jeg så brudt eller perlerib, hvor jeg strikker ret hen over alle maskerne på retsiden, og så strikker jeg en ret vrang på bagsiden. Så laver jeg lige nogle retriller ud i kanten, fordi så hænger det pænt og holder sig pænt. Og så i stedet for at strikke en hank på bagefter, så gør jeg faktisk lige det. Fordi sådan en hank bagefter, det er både kedeligt, og samtidig kan det være svært at få det måske lidt mere sart at hænge fast. Sart at få til at hænge fast, og jeg vil jo alligevel gerne have den her i midten. Så når jeg lige strikker de sidste retriller, der sådan her strikket lidt, så lukker jeg lige, måske har lukket 5-6 masker af her hen over midten, slår dem op igen og strikker lige et par pinde mere. Så har jeg lige en god og nem hank, og det skal ikke til at eftermontere bagefter. Så det strikkede jeg også på ferien. Der var nogle dage, hvor det var sådan noget 30-32 grader, og der var det bare alle tider at sidde med sådan noget her. Og på vej hjemad, der blev jeg færdig med noget, jeg lavede. Hvad var det? Nej, jeg strikkede bare på noget, og så fik jeg lyst til at sidde med noget andet. Jeg har faktisk ikke fået, så resterne fra det her fik jeg lyst til at bruge til noget. Faktisk resterne fra begge dele fik jeg lyst til at bruge til en resteklud. Jeg vejede mig frem til, at jeg måtte have nok, og så er det faktisk blevet til denne her. Det synes jeg egentlig er meget skægt. Og kanten heroppe er jo hæklet med det her flerfarvegarn, som havde jeg lige en rest. Her havde jeg lige det aller sidste, der var tilbage. Men fordi det skifter farve, så bliver det også sådan en kant her, der er chancerende. Så her har jeg strikket 2 pinde med hver farve. Og igen, den ene er jo den her, der skifter farve, og den anden er Elastico. Og elastikoen, den blev brugt helt, og det var det, der afgjorde, hvor stor kluden kunne blive. Og så brugte jeg resten af det her til så at hækle kanten rundt med. Og så blev der lige en klud mere. Så det er jo nærmest et helt lille sæt med et håndklæde, en klud og så en resteklud med farver fra begge dele. Det bliver sådan set meget sødt. Og det er i hvert fald super dejligt og hyggeligt at sidde med, når det sådan er ferie. Så det var de færdige projekter, hvor man sådan kan sige, det var et egentligt projekt. Nu kommer vi til havmaskens knude, og havmaskens knude i de her måneder er jo det kæmpe store vægtæppe, som er et vægtæppe, der skal bruges til udstilling nede på Fanø Kunstmuseum i Sønderho i forbindelse med Fanø Strik der midt i september. Og jeg ved ikke, om I savner de almindelige knuder. Det gør jeg på en måde, og på en måde gør jeg ikke. Jeg har virkelig nyt og hygget mig med at strikke det her kæmpe store tæppe. Og det bliver faktisk lidt svært at vise. Jeg tror, det bliver en blanding af, at jeg viser jer noget, og jeg sætter nogle billeder ind af det. Fordi nu er det blevet virkelig stort. Inden vi tog hjem fra ferie, der fik jeg hele fladen syet sammen. Jeg havde faktisk tænkt, at det skulle blive hjemme fra ferie, fordi det var så stort, så ville jeg strikke på noget andet på ferien. Men det begyndte, der er jo ikke lang tid til det skal være færdigt, og jeg begyndte at blive lidt bekymret for, om jeg nu også når det. Men det ved jeg nu, at jeg gør. Men i hvert fald så tog jeg det med, og så satte jeg mig og syede det hele sammen, så jeg har en stor flade, sådan jeg kunne begynde at lave nogle af de motiver, der skulle på. Der var jo også nogle af motiverne, der var lavet. Det er jo sådan, at jeg lavede mig en skitse. Jeg tror, jeg vil vise den lille skitse først lige, så vi lige kommer tilbage på sporet af, hvad det var. Der er sket lidt siden den her skitse blev lavet. Og det er jo også den, der er måske en lille smule utydelig.
det kan I nok godt se. Det er, der er tegnet en streg ned her, fordi at det er et kvadratisk billedtæppe, og billedtæppet måler 1 gange 1 meter, og det bliver så plus kanten rundt. Kanten rundt, den kan man ikke se her på. Og da jeg var ude at handle til det, jeg var hos Hobbygarn for at købe garnet, fordi her, normalt til mine knuder, så vil jeg jo ikke købe noget. Normalt så må jeg jo kun bruge det, jeg har. Men her i det her tilfælde, der var der både nogle helt specifikke farver, jeg skulle bruge, og ret store mængder af garn. Og de helt, ja, altså især det der med de helt specifikke farver, som gjorde, at jeg var ude og handle hos Hobbygarn. Og det kan I se i et tidligere afsnit, hvordan det gik med at købe alle de der forskellige typer garn. Det var ret sjovt. Jeg har haft lidt forskellige inspirationsfotos, som jeg har brugt til at arbejde ud fra. Det her har jeg selv taget på Fanø på en af strandene. Jeg tror, det er ved Rindby. Det her er også ved Rindby, hvor jeg har taget fra en af de veje, der er med det her meget lyse sand, og så græs og marehalm imellem hinanden her langs med. Det er sådan ret karakteristisk for mit billedtæppe med det her marehalm. Så har jeg det her billede, hvor jeg har en fasankok og et rådyr. Se, fasankokken går hernede, som er nogen, man ser og hører hele tiden på Fanø, når man er der. Så fandt jeg, og det har jeg fundet på nettet, det har jeg ikke lige selv taget. Jeg havde nogle billeder af nogen i folkedragte, men jeg skulle have nogen, hvor jeg kunne se nok detaljer på, og det kunne jeg på det her. Og så et billede af færgen, som jo er ret essentielt for at komme derover, skal man jo med færgen. Så har jeg undervejs lavet noget skyggestrik, den ligger bare lige her. Det er mit diagram til skyggestrik, jeg har liggende her. Det var en hel masse af det materiale, jeg har brugt, og så er det jo, sidste gang viste jeg tror ikke, jeg lige folder den ud nu, men jeg viste jer jo, at jeg kan folde noget af den ud. Det her, det er halvdelen. 1 meter, så sådan der ud. Og det har været guld værd at have den her kæmpe store skabelon. Nu folder jeg den alligevel ud. Kæmpe store skabelon i 1:1 størrelse, hvor at jeg hele tiden kunne orientere mig om, skal jeg lige have her foldet, så den ikke bliver helt ødelagt. Jeg er næsten færdig med at bruge den, men det er jo lidt sjovt. Jeg satte utallige stykker papir sammen, hvor jeg hele tiden kunne orientere mig om, hvor jeg var henne på mit motiv, og hvor jeg kunne lægge den op, for eksempel her, imens jeg var i gang med at strikke kurven, og ligesom sige, her er de dimensioner, som kommer til at passe på mit billedtæppe. Og det betød faktisk også, da jeg skulle til at lægge det hele op og få det til at passe sammen, så passede det også sammen, så det blev 1 gange 1 meter. Der er nogle enkelte af de her flade elementer, som ligger over hinanden, det er egentlig meningen, og det er jo også, altså, så nøjagtigt kunne jeg ikke gøre det, men det var egentlig heller ikke meningen. Og lad os nu se, hvordan jeg får vist, hvor langt jeg er. Sidste gang viste jeg kanten for oven, den med skyggestrik. Skulle jeg lige prøve at rejse mig op, og så give jer det samlede. Der er masser af ting, der var ned her. Giv jer så meget et samlet udtryk, I kan få. Lad os se, hvis jeg står her, så kan I se toppen. Det er jo her, hvor hvis vi gør, skal jeg lige have det glattet ud. Kan man ane, at der står Fanø heroppe. Og så har vi hende her, og hvis I ser, så har hun fået lidt façon. Og hvis vi går herned, så kan jeg ikke lige selv kigge med så godt. Så kan vi se, at der kommer nogle dyr til. Og en færge. Og nu viser jeg lige lidt mere trin for trin. I kan måske huske sidste gang, at der skal garnnøgler i. Dem tog jeg ikke lige med nu, fordi at så meget som jeg skulle vifte rundt med det her, så ville de jo falde ud alligevel. Men her skulle sidde 4 af sådan nogle, mine egne små buttede minifed. Ja, altså øverst her havde vi det her skyggestrik, hvor man fra siderne kan se, at der står Fanø, men forfra kan man kun lige ane det. Se, man kan næsten lave sådan, det er usynligt. Så sidste gang lavede jeg det sammen med det her. Og så var jeg i gang med alt det her med solnedgangen, forskellige farver og noget vendestrik, fordi jeg ville have en skrå linje. Plus det her med, at de skulle forsvinde ind i et forsvindingspunkt herinde bagved Fanødamen. Så kan vi gå videre ned og se, hvad jeg har gjort her med vandet. Og der kan man se, at jeg har lavet sådan nogle af de der lange masker.
her. Jeg fandt en trøje. Det var faktisk en trøje, som Vesterby Krea havde designet. Et forholdsvis nyt. Den poppede lige op på min Instagram. Og så tænkte jeg, at det var lige den teknik, jeg gerne ville bruge til mine bølger, til mit vand. Og hun havde lavet en instruktionsvideo. Jeg var jo ikke interesseret i at købe opskriften, for det var ikke den trøje, jeg skulle strikke. Men hun har simpelthen lavet en instruktionsvideo af, hvordan man gjorde det her. Og fik lavet de her lange masker, og fik lavet en graduering fra, at de ikke var der, til at de var lange, og til at de ikke var der. Så det har jeg lavet, og lavet det med lidt forskellig højde, fordi herover i den her side, der skulle de jo ikke være så høje, fordi jeg vil have de her forsvindingslinjer ind i billedet. Det kan I godt se, det her med, at det forsvinder herover. Så det lavede jeg med 3 forskellige blå, som ligesom fadede ud mod strandkanten. Og så fandt jeg noget gammelt dropsgarn. Det kan man ikke købe mere. Det hedder Cotton Frisé, som var det, jeg så brugte til bølgerne her, eller til skummet. Og det er lidt pudsigt, fordi den er faktisk kommet til at bugte sig på den her måde. Og det er lidt svært at forklare, hvorfor den har gjort det. Men jeg tror, det var fordi, det garn fyldte simpelthen mere. For jeg har ikke taget ud. Jeg havde forventet, at det bare ville ligge fladt. Men da det så ikke gjorde det, så tænkte jeg, det er da også fint nok, fordi det er jo sådan en bølge, der ligger. Så det måtte det egentlig godt. Og da jeg så skulle sy det her blå fast på sandet hernede, så valgte jeg at sy det fast oppe i, så den her sidder løs og kan få lov til at flagre. Og så syede jeg det fast i det almindelige uldgarn, der var lige ovenover. Derudover har jeg så lavet sådan noget skumsprøjt herude på bølgerne. Og det har jeg simpelthen bare gjort ved at samle op i nogle af de retriller, som er i det strikkede. Og så strikkede jeg, var det måske en pind, og så lukkede jeg af. Og det gjorde jeg lidt forskellige steder, så man får fornemmelsen af, at der er lidt skumsprøjt på toppene her på havet. Og så er det så, jeg har fået monteret hende her Fanø kvinden. Og jeg synes, det fungerer utrolig godt, at hun så ligesom står og kigger ud over havet, ud mod solen. Fanø kvinden, hende havde jeg strikket sidste gang, men havde vist ikke fået, jeg kan ikke have haft syet hende helt fast. Hun er kommet ned bagved de her marhalmsfiduser, og dem har jeg valgt ikke at sy helt fast. Når den kommer helt op og hænge, og lige kan hænge lidt tid, så kan jeg lige se om jeg er tilfreds med, sådan som de gør. Ellers må der være lidt flere af dem, jeg syede fast. Den her syede jeg fast, fordi jeg vil også lige have, at det sådan var tydeligt, der var nogen, der ravede op over hende. Så jeg lige igen, nu hvor jeg så min skitse, der er egentlig lidt mere mønster nedad her og nogle knapper. Det skal jeg finde ud af, om jeg synes, jeg vil have de detaljer med. I kan se, at hun har fået lidt facon her. Hun har fået lidt barm. Jeg har syet den til her, og så har jeg simpelthen puttet noget vat ind der. Fordi nogle af de andre elementer, jeg skal vise lige om lidt, hvor jeg har puttet vat ind under, det synes jeg faktisk fungerede ret godt. Og fordi det er et billedtæppe, som hænger, og som man bevæger sig frem og tilbage og kigger på, og også får mulighed for at kigge på lidt fra siden, så tænkte jeg, så er det sjovt med de her effekter. Det er det jo også med bølgerne der, som rager ud fra vandet. Så var jeg i gang med at lave kaninen. Den strikkede jeg lidt på sidste gang. Og var gået lidt i stå, men så på ferien, der kom jeg heldigvis videre. Og hvor skal vi lige holde for at vise kaninen? Jeg tror lige, vi holder her. Ja, sådan der. Så kan I se kaninen. Og jeg har gjort med ørerne, sådan at de ikke sidder ens. Det svære ved kaninen var jo, at jeg ville strikke den, så den ligesom bulede ud. Så jeg skulle strikke sådan en halvrund. Men jeg strikkede det jo frem og tilbage. Fordi det er jo bare lagt ned over her. Og det var også, når jeg så skulle sy den fast, var det jo også lidt vanskeligt. Fordi hvis jeg bare havde ligesom bredt det ud, strukket det ud, så var der ikke plads til noget. Altså det er jo en ret tyk kanin. Og jeg er spændt på, hvor tung den ville blive at trække i billedtæppet. Men det er faktisk ikke så galt igen. Og så synes jeg simpelthen, det er noget så nuttet med den her hale. Prøv lige en gang at se. Det er indtil videre det eneste på billedtæppet, som er hæklet. Ellers er det strikket og syet. Denne her hale er lavet af en aller sidste rest. Altså jeg brugte hver eneste centimeter, jeg havde af det her meget tossede pelsgarn, købt i Netto på et tidspunkt. Jeg, der har kigget med hos mig helt fra start af, I ved, og jeg kommer til at ryste lidt med bordet, kan jeg se. Jeg, der har kigget med fra starten af, I ved, at jeg som den allerførste knude strikkede legetøj.
Og der strikkede jeg et får, som har et lille lam ind i maven, og det får strikkede jeg af det her mærkelige garn. Og det, der er ekstra udfordrende ved at strikke med det garn, altså det er så blødt, og det er det reneste kunststof. Men det, der er det vanskelige ved at strikke i det, eller hækle i det, det er, at man kan overhovedet ikke se maskerne. Altså alt forsvinder ned i det her. Så da jeg havde hæklet lidt rundt, jeg aner ikke, hvordan det er maskerne, men jeg har forsøgt hele tiden at bevæge mig rundt, og hækle ned i noget, og hækle ned i noget igen, for at tage lidt ud, og så videre. Og så på et tidspunkt, jamen så havde jeg brugt det sidste garn, så trak jeg garnet igennem, og målt, og heldigvis så synes jeg, at halen var stor nok til kaninen her. Og det er jo en kaniner, der er på Fanø. Og så var det ellers bare med at sætte den på, og så syede jeg den her fast, og fik puttet fyld i. Den er sådan, altså den er fyldig, men uden at være helt udspilet, for der skulle heller ikke mere fyld i end højst nødvendigt, netop også på grund af vægten. Og her har jeg så lavet det her lille, kan man sige, knæk, for så at lave vinkel ud igen til hovedet. Og jeg har virkelig siddet helt minutiøst og kigget på et billede. Jeg fandt et billede på nettet af en kanin, der præcis sidder sådan her. Det var helt perfekt at så få placeret ørerne. Når jeg holder den her, så gør ørerne lige lidt sjovt, men det er sådan der, det er meningen, at øret skulle være. Det her er selvfølgelig syet lidt fast, for ellers ville det også falde ned, og det her er så kun syet fast til midten, så det får lov at falde herned til. Ørerne er strikket i tofarvet dobbeltstrik, og det betyder, at det ligesom kan trækkes fra hinanden her. Fordelen ved at strikke det i dobbeltstrik, frem for bare at strikke et gråbrunt øre og så et hvidt øre, og så sy dem sammen, det er, at det ligesom hænger sammen i kanterne med det samme, og at jeg jo ikke behøver at spekulere på, om jeg kan få strikket den anden mane til. Altså det skulle jeg jo selvfølgelig, her skulle jeg strikke 2, der var mane til hinanden, men ellers skulle jeg have strikket 4 ører, kan man sige. Og så skal man bare huske, når man strikker dobbeltstrik på den her måde, hvor man ikke har lyst til at have en maske herude, hvor man strikker med begge garnerne, så skal man huske at krydse dem herude, fordi ellers så skiller det bare ad, så er det bare 2 forskellige dele. Men det synes jeg faktisk også er blevet meget godt med de her ører. Ja, nej, jeg tager lige en sluk vand. Det er tørt at sidde og snakke om det her, åbenbart. Det var kaninen. Så da jeg havde strikket kaninen, så havde jeg så strikkede jeg da færgen. Vi er kommet til færgen. Og færgen, der havde jeg det her foto, som jeg tænkte, det går jeg ud fra, fordi det passer med, hvordan jeg havde tænkt, at det ligesom skulle være over hjørnet. Og så havde jeg en idé om, at de her 2 broer, altså gangbroen og bil, hvad hedder sådan en bogpor, nej, det ved jeg ikke lige. Bilrampen der, en rampe er det nok nærmere. De 2, de skulle ligesom gå ud over den ramme, jeg strikker på. Og så har jeg ellers bare siddet med tegningen og strikket så tæt på, som jeg kunne. Og fundet nogle farver og så videre, som kunne blive det. Og lad os prøve at se, om jeg kan holde det her. Det er også grunden til, at de her de lige ruller lidt. Det er fordi, at de skal jo gå længere ned. Altså herunder, der kommer der en kant hele vejen rundt om billedtæppet, kommer der en kant, hvor der skal noget træ i. Det kommer jeg til senere. Her har jeg så lavet igen forsøgt, jeg havde sådan noget sjovt flamégarn. Så jeg tænkte, det passer fuldstændig at strikke det sammen med. Og den kan man lige se, hvis jeg har de 2 tråde hængende her. Et hvidt gråt flamégarn her, og så en grå tråd. De 2, det passede med at blive den her gangbro. Og så har jeg lavet nogle pæle her og forsøgt at huske, hvad jeg har lært i perspektivtegning, om at noget står lodret her, og så det andet forsvinder ind. Og lige sådan herover, at stolperne der, de står lodret, og så er det garnet, ligesom dem, der går på den anden led, der forsvinder ind. Og herinde bagved er der så lavet det her ind i dybden, den der er grå, fordi den er inde i skyggen. Og der er også noget heroppe i loftet, der skal indikere dybde. Det bliver godt nok meget mørkt i forhold til den blå baggrund, men det er jo også meningen, at man kan både komme tæt på og langt fra, så er der lidt mere at se, hvis man går tæt på. Og så igen at få skrevet Menja, som den farve på fotoet nu hed. Det kunne jeg ikke lave med maskesting, for det kunne simpelthen ikke lave detaljer nok til det. På fotoet var der også den her redningskrans, som jeg synes var ret sjov at strikke. Redningskransen, den er lavet ved, at jeg strikkede en lang ejkort, hvor jeg så skiftede til hvidt 4 gange.
må se, om de her tråde er stramme nok. Det tror jeg, de er, når det kommer op og hænge. Altså, jeg tænker på de der tråde, der går på tværs. Ellers er det sådan nogle, jeg må have strammet igen. Men redningskransen er en lang I-cord, der så endte med at sy sammen til en ring, og så montere herpå. Og så ellers den herop, som er en... Nej, var det en I-cord? Jo, det er en I-cord. Plus førerhus, eller det her styrhus herover. Jeg overvejer lidt, I kan se, det her hvide, det er let loopy, og hvis I kigger på vinduerne der, så står de ikke helt knivskarpt, fordi det her let loopy ligger henover. Faktisk tænk på, måske hvis jeg tager min uldshaper og lige barberer henover, måske at vinduerne kan stå lidt skarpere. Ja. Godt, så efter det, så var det egentlig meningen, at jeg skulle til at lave, og det var det, jeg lige var på vej til at sige før, så skulle jeg til at lave de her 2 dyr her forneden, og dem havde jeg taget lidt tilløb til. Rådyr og fasanen. Og grunden til, at jeg har taget lidt ekstra tilløb til dem, det er nok fordi det der med at lave dyr, så vil man gerne have, at de ser søde ud. Nu slap jeg jo lidt nemt om ved kaninen, fordi at jeg ikke har lavet ansigt og øjne og så videre på den. Og det er altså noget af det, der afgør, om sådan en den bliver pæn og sød. Jeg har jo også snydt lidt med hende her, ved ikke at give hende flere ansigtstræk. Og faktisk, så er jeg også stadigvæk i overvejelsesfase med farven, om der skal være, altså fordi på mit foto, her er der jo nogen, der er på vej af, både en bil og nogle cyklister og nogle fodgængere, blandt andet min veninde Anne, som står heroppe et sted. Men i det øjeblik, jeg giver mig til at lave noget så detaljeret herover, så er jeg bange for, at det bliver noget gnidret noget, hvor det kommer til at ligne lidt en børnetegning eller sådan. Jeg tror, der skal være en bil, der er på vej ud. Nu har jeg jo lavet gelænderet for gangbroen herover. Så det er jo nødt til, hvis jeg skal være en bil, så er den nødt til at være lidt langt ude. Altså den er næsten i land så. Så den er nødt til at være helt herude. Fordi ellers ville den jo skulle have været herinde bagved. Det må vi lige se. Fordi nu havde jeg bare brug for at komme videre med de her dyr. Da jeg så skulle placere kaninen, det kan I måske også se, kaninen var egentlig tænkt til at skulle være helt herovre i siden, lige ovenover færgen. Men fordi, at da jeg lavede færgen, så skulle den også have den her mast på, for det synes jeg egentlig så meget rigtigt ud. Så var der ikke rigtig plads til kaninen også, så ville den jo rage alt for meget op over himlen. Derfor blev kaninen flyttet herover, og det betød, at da jeg så skulle lave fasanen, fordi den skulle jeg helt klart lave. Vi har fasaner herhjemme i haven, vi ser dem og hører dem hele tiden. Og det er mega hyggeligt, og selvfølgelig skulle der være en fasan. Så var det som om, at så var jeg ved at løbe tør for plads, når nu haren var der, og fasanen var der. Og samtidig var der også en, der havde skrevet til mig, nej, det var noget, ikke lige det kommer. Jeg var selv kommet til at tænke på, at sæler, jeg ser jo altid sæler, når jeg skal med færgen, for der er altid sådan et sted, hvor der lige er, når der er lavvande, så er der sådan en sandbanke, hvor de kan ligge på. Så inden jeg lige gik i gang med fasanen, så tilføjede jeg de her 2 sæler. Og dem synes jeg altså, de er blevet søde. Og der er også kommet lidt en 3D-effekt, fordi jeg simpelthen valgt at lade den her lille halefinde, halen hedder det vel bare, være løs, sådan at den ligesom kan gøre sådan, som sælen nu også gør med sin hale af og til. Og så har jeg lige syet en snude og nogle øjne, måske kan I se det. Sådan at der skal selvfølgelig ligge 2 sæler der på stranden. Hvis vi lige gør sådan her igen, så de kan fornemme, hvor sælerne er, så er de altså der. Ja. Og sælerne er strikket i sådan noget mærkeligt chenillegarn. Og da jeg var nede og kigge i alt det forskellige, jeg havde købt, så havde jeg også taget det her med, fordi jeg ville gerne have noget, der havde noget sjov effekt. Det er det samme som, der er strikket en lille smule grønt med her, og der er herhen er der også en grøn strikket i det der sjove chenillegarn. Meget blødt og meget velegnet til for eksempel tøjdyr, og så tænker jeg, det er der faktisk også præcis den farve, jeg lige skulle bruge til sælerne. Jeg sad og kiggede på nogle forskellige fotos, og så den her lidt spættede brune-grå farve. Og jeg var faktisk lige i gang med at finde 2 garner, jeg kunne kombinere for at lave sådan en grå her, eller gråbrun. Da jeg så pludselig faldt over, at det garn, jeg havde der, det var jo allerede det helt rigtige, samtidig med, at det var lidt plysset. Så det skulle selvfølgelig være det. Og så kommer vi så til fasanen.
Og fasanen, den sad jeg og kiggede på fotos af. Og på den her tegning kan I godt se, at der sker noget med halen her. At min idé var, at fasanen er oppe på billedet, og så den her lange hale, som den har, den stikker ud over billedrammen. Lidt samme idé som at rampen herovre fra færgen, at det også går ud over rammen. Det ligesom kommer ud til os på den måde. Det, der er lidt sjovt, også med den her hale, og den synes jeg virkelig, den skal have lov til at fylde, det er, at den hankok, eller fasankok, som går rigtig meget rundt her i vores have, vi har sådan en særlig fasanfoderautomat, fordi vi har, især min søn synes, det er super hyggeligt, at de kommer hen og spiser lige neden for hans vindue, så han holder rigtig meget øje med fasanen og følger med i, de har fået faktisk kun én unge, men i hvert fald en unge, vi følger med i, der vokser osv. Og fasanen her, hvis man så kommer derom, så bliver den jo lidt bange, i hvert fald hvis man kommer tæt på. Så spænder den hen et sted, hvor den så er løbet ind, men den her lange hale, den stikker ud, og det kommer vi altså nogle gange til at grine lidt af, at den er løbet derind og tænker, nu er den helt væk, men så stikker der jo bare 30 cm lang hale ud, så vi selvfølgelig kan se. Så halen her, den er ikke uden betydning, den skulle selvfølgelig også med. Jeg sad og kiggede helt nøjagtigt på et foto af en fasan på min telefon, helt nøjagtigt hvilke farver har den i sit op på selve hovedet og ved halsen, hvordan svejer det, hvordan går det ud på kroppen. Jeg rettede min skitse til, altså den store 1-til-1 skitse. Skal vi se, om jeg lige kan... Jo, jeg har den faktisk lige her. Der kan man se, at jeg har rettet den lidt til. Øjet, det havde jeg tegnet derop. Det er så blevet flyttet lidt ned. Og så er der nogle forskellige ting, vinklerne på hovedet og sådan noget, plus nogle inddelinger af farver her. Næbet er blevet rettet lidt til, ud fra den der tegning på telefonen. Eller ikke tegning, fotoet, jeg havde på telefonen. Og så gik jeg ellers i gang, og i stedet for, at den skulle gå sådan ned, så skulle den gå længere ud. Man kan egentlig godt se, at det her, det ligner måske mere en krave, men ved at den får lidt større og rundere krop, så kommer vi over i fasanafdelingen. Og det sad jeg med, og så da jeg nu havde lavet kaninen med alt det her fyld, og hvor har vi dem her? Sælerne fik også en lille smule fyld, ikke om man kan se det, at de også buler lidt ud. Jo, det kan jeg nok godt fornemme. Så tænker jeg, det her, det er ret sjovt, det her med at putte fyld inde bagved. Det giver både en 3D-effekt og giver 3D-effekten af, at det er faktisk et dyr, der fylder noget her. Så det ville jeg også med fasanen, og derfor så skulle jeg tage lidt ud. Jeg tager lidt masker ud hernede, så den hele vejen henover for at få noget fylde. Og det er jo noget af det, der gør det vanskeligt, når man så skal sy den på. Men prøv lige en gang at se, hvordan hovedet blev. Det forsvinder jo næsten en lille smule heroppe i marehallen. Men det er jo egentlig også på en måde meget fint, for det er jo også det, den gør, når den færdes rundt der. Og så, jeg synes ikke, det plejer at være sådan, at man kan se forskel på mine ret- og vrangpinde, men det kan man altså godt her på fasanen. Og så er det jo meget godt, at fasanen ikke har en helt glat krop. Det skulle nok have gået på den anden led, de her riller, hvis det sådan skulle have været mere naturtro. Fasanens krop har jeg lavet ved at putte sådan en glimmertråd her. Den, der hedder Brillino Hollander Grossa. En kobberfarvet. Den er med sammen med en uldtråd og sammen med et strømmegarn fra Anitas World, der hedder Veteran. Det kunne jeg lige se, det gav den helt rigtige varme farve. Der burde egentlig sådan rigtig på en fasan være lidt hvide ting her, og vi får se ad, om jeg har mere energi, at jeg vil give mig til at lave måske nogle hvide streger i det. Jeg har brugt mange kræfter på at få hovedet rigtigt. Både hvordan det røde det er, og den der, det her stritter her bagud, hvordan næbet svejer, og hvordan farverne skifter. Og heroppe, det er ligesom, det er sådan lidt skinnende på en fasan, altså alt efter hvordan lyset falder, så er den lidt grøn eller lidt blå. Og der fandt jeg simpelthen en, I kan måske se, at det faktisk er den samme som den derovre. Den der sammen med en marineblå, det vil sige sammen med den, som kjolen heroppe er lavet i. De to til sammen brugte jeg til hovedet her, og det synes jeg altså fungerer rigtig godt. Og det er så den eneste, der har fået et rigtigt øje, og der har simpelthen valgt at tage sådan et af de der sikkerhedsøjne. For jeg synes, den måde, den stod på, og den størrelse, som det øje havde, så var det faktisk bare helt perfekt. Og så var det så halen, som skulle hænge ud over. Og prøv lige at se en gang. Det synes jeg bliver godt. Og jeg er usikker på, man skulle have haft en tredje arm mindst. Jeg er usikker på, om de her
lange snore. De er nok for lange, men jeg tror, der skal hænge en lille smule. De her er strikket som 3 forskellige bånd. Jeg var usikker på, om det skulle være I-cord, men jeg kunne se, at den var egentlig lige lidt bredere, end bare en I-cord ville være. Så har jeg lige givet dem et sting her, for at de skulle ligge over hinanden, fordi de står sådan meget som en lige hale ud. Så ser vi lige, nu har jeg ladt lidt af det her, eller jeg har ladt noget blive hængende, og måske også for meget. Jeg bliver træt i armen her. Men det er i hvert fald, så jeg har lidt at gøre med, og det der afgør det, det er, når jeg får sat rammen på, hvordan fungerer det så? Ja. Jo, og så var der lige en sidste detalje, fordi der var en, der skrev til mig på Instagram, måske du ser med her, om ikke også der skulle være rav. Og først så tænkte jeg har faktisk aldrig været på Fanø for at finde rav. Jeg har aldrig fundet rav på Fanø. Jeg ved bare også samtidig, at der er nogen, der tager til Fanø for at hygge sig og for at finde rav. Og så tænkte jeg, det kunne heller ikke være så svært lige at lave noget rav. Og jeg ved ikke, om I synes, at det er så svært, men det her er altså rav, som ligger her i strandkanten. Se, når vi har vandet og sandet. Vand og sand. Og så er der rav her. Og grunden til, at jeg lavede alt det grønne her også, det er fordi, jeg har været på ravsafari på et tidspunkt, hvor jeg lærte om, hvor man finder rav henne. Og man finder rav henne i de områder, hvor der er opskyld fra havet. Altså opskyld, som jo er tang og lidt grene og sten og sand og sådan noget. Og der vil man kunne finde rav. Og derfor så tænkte jeg, jamen for at det ligesom er, at de ikke bare sådan er ude i ingenting, så er der nogle streger her, som indikerer, at her er noget tang, og derfor vil man kunne finde noget rav. Jeg prøvede at spørge på Instagram, om I kunne se, hvad det var, og det var der faktisk ikke så mange, der kunne. Jeg håber lidt på, at det handler om, at man måske ikke kunne se farven så godt på Instagram. Farven blev ret flot. Det er igen det her brune veteran fra Anita's World, sammen med en næsten orange, jeg havde. Men altså, uanset at det er en dekoration, også selvom man måske ikke lige kan se, at det er rav. Så nu er vi simpelthen meget tæt på mål. Der er lidt forskellige detaljer, som man kunne tilføje. Fik jeg lige vist heroppe, at det har syden på, og hun har så fået lidt varm her. Der kunne tilføjes, hvor havde vi? Nu har vi det her. Se engang, der er jo sådan lidt opad her også, og et metalspind og sådan noget. Det kunne man godt tilføje. Man kan egentlig også godt lide, sådan som det lige står der, men selvfølgelig er det også det her, der er, kan man sige, det rigtige. Det får vi lige se. Hun skal i hvert fald ikke have ansigtsudtryk. Så tror jeg, at hernede på færgen, der tror jeg, at der skal være en bil, der kommer ud her. Og så må vi lige se, om jeg kan lave et eller andet, måske bare en enkelt cykel, eller det er ikke nemt at lave en cykel forfra, så skal det være, fordi den ligesom står på tværs heroppe og venter på at komme ud. Det må vi lige se. Men ellers så er vi rigtig, rigtig tæt på, at den er færdig. Og det er jo også, det er selvfølgelig stadigvæk nogle uger, men jeg tænker, jeg skal lave en aftale om, måske om at komme derover den første eller den anden weekend i august og aflevere det. Næste step er jo så noget, hvor at min mand heldigvis godt vil hjælpe mig, fordi nu skal jeg have strikket en kant på. Jeg strikker en kant på, der skal være, jeg tror jeg strikker 16 cm her. Kommer til at lave den stribet, og jeg kommer til at lave den i nogle farvetemaer, der passer med det, der er lige nedenunder. Så herover omkring hjørnet vil jeg have nogle røde og blå farver. Herover i den her side skal de være mere de her duschede farver fra himlen. Og så hernede af, tror jeg, der skal være noget med noget grønt. Nogle rester af alt det herfra. Og i den anden side også noget grønt hernede af. Måske tager vi noget brunt igen herfra. Ja, og der skal i hvert fald være, så der er kontrast til fasanens hale her, så det skal ikke lige være de her 2 brune farver. Og så håber jeg, det kommer til at komme lidt an på en prøve også. Vi er ved at kigge lidt på, om man kunne få fat i måske, nu ryster jeg mere igen, det må jeg så undskylde, om man kunne få fat i måske nogle lameller fra sådan en sengebund, fordi de er meget, meget solide. Samtidig med, at de er slebne og glatte og det hele, fordi jeg forestiller mig, at hele vejen rundt i den ramme, i siderne og i toppen og i bunden, skal der være en lamel, så det sådan er helt spændt ud på en træramme. Og når det så er det, altså så skal det her strikket, det skal ligesom rundt om det. Når det så er spændt ud,
så vil jeg prøve at have det op at hænge, eller det er sådan set nok, at det bare står, altså at tyngdekraften får lov til at trække i alle tingene. Og så må det vise sig, om det kommer til at trække sådan helt skævt, så det hele ligesom ligger lidt i en delle nede i bunden. Og hvis det gør det, så skal vi have 1 eller 2 lameller mere på tværs, hvor at der er nogle af motiverne her ligesom kan fæstne med snore rundt om de lameller. Det må vi se. Jeg har også været ude i en idé om noget med noget gitter, så der var flere steder, der kunne fæstnes. Det får vi se. Nu skal jeg i hvert fald se at blive færdig med elementerne her, og få strikket den der kant, og få fat i lameller, og så må vi se, hvordan det arter sig. Fordi det skal jo kunne hænge eller stå, eller ja, det skal jo kunne være lodret, så man kan se det. De kommer til at skulle have nogle solide kroge derovre på Fanø, fordi det er efterhånden ved at veje godt til. Jeg har ikke lige fået det vejet, det tror jeg skal have gjort, inden vi putter træ på, for det er også lidt sjovt at vide. Jeg har fundet mig en kasse, hvor jeg putter alle de banderoler i, som jeg, altså der efterhånden, som jeg har brugt noget garn op. Det har jeg gjort flere gange, brugt garn op. Så kan jeg måske der have en lille fornemmelse af, hvad jeg egentlig har brugt. Nå, en lang historie, men også et meget stort projekt, og det er selvfølgelig noget, der har taget rigtig meget af min strikketid. På vores campingtur var vi i Innsbruck, og vi boede sådan lige, hvad var det, en 5-10 kilometer uden for Innsbruck på en campingplads, der hedder Natterer See Camping, som jeg bare i den grad kan anbefale. Virkelig, virkelig dejlig campingplads. Og et par gange var vi inde i nogle af de butikscentre, som er inde i Innsbruck, og i det ene af centrene, der var der en stof- og garnforretning. Og der købte jeg lidt. Og jeg købte blandt andet, og nu må vi se, om jeg er god nok til tysk til at strikke efter tyske opskrifter. Jeg købte 2 magasiner, som er de her fra Lena Grossa, og dem, jeg synes, de er ret lækre magasiner. Jeg kan lige vise et par ting. Den her, den hedder Classici, som er i sådan, ja, klassiske designs. Og jeg havde lige sat et par lapper, fordi jeg lige ville vise noget. Jeg synes for eksempel denne her over var ret fed. Sådan meget, ja, klassisk, men alligevel med sådan et strukturmønster, jeg synes, det var ret fint. Og som jeg godt kunne forestille mig, at jeg havde lyst til at lave. Og den anden sidder her. Fordi der var sådan en cardigan, kortærmet cardigan. Sådan lidt egentlig i stil med den, jeg har på. Og i hvert fald anvendelse lidt i stil med det. Den synes jeg også var ret fin. Det andet hæfte, det er de trendlooks herbst-vinter. Altså her til efterår og vinter. Der var blandt andet noget, jeg lige har lyst til at vise, fordi... Skal vi lige se, hvor den kommer henne. Ja, det havde da måske været nemmere bare, hvis man kunne bruge det som faneblade. Her var lige en ret fed side, hvor de simpelthen viser... Altså Lena Grossa er jo også, tror jeg, kendt for at lave nye spændende garner, men også at nogle af de garner, man måske er blevet vild med, de udgår. Men her har de lige sådan en hel side om nye garner. Nøje sæson, nøje garne. Altså ny sæson og nyt garn. Og der står lidt beskrevet om, hvad det er for noget garn, hvad det indeholder. Det synes jeg var ret fint at lave sådan en side. Så var der et par... Hvor kom den? Nej. Altså hvad? Her var det. Den her synes jeg var ret fin. Og den var ret fin, både fordi jeg kan godt lide designet, og så er den egentlig ret sjov, fordi det ligner noget, hvor man kunne bruge nogle restegarner. Og sætte ind og lave lidt sådan fade. De bliver sådan blendet godt ind af det her fine strukturmønster. På den anden side her var der også noget, jeg synes, der var lidt interessant. Det er et meget pelset garn, og så er der lavet sådan nogle romber med et garn, der er strikket sammen med Cosmo. Den der med de store paljetter fra Lena Grossa.
Det synes jeg var. Det var en sjov idé. Det er ikke sikkert, at jeg nogensinde får sådan noget lavet, men meget sjovt var det. Det her kunne jeg godt forestille mig, at jeg fik lyst til at lave. Det er jo intarsia-strik i sådan nogle meget grafiske mønstre her. Dem synes jeg faktisk, det var lidt spændende. Selvfølgelig er det også ekstra spændende, hvis man laver det med nogle farver, der er lidt i kontraster til hinanden. Det var 2 magasiner, jeg købte i den forretning. Så var jeg lige i et supermarked, og jeg bliver altid lidt fascineret af så mange magasiner, der findes i tyske og nu også her i østrigske forretninger og supermarkeder. Altså kæmpe metervis af vægge med trykte magasiner. Og også altid nogle kreative, både syning og strik, hækling og så videre. Jeg købte, der er ikke sådan rigtig noget at komme efter, men jeg synes alligevel, det er sjovt at købe sådan et. Lena Grosser har faktisk hele bagsiden her med nogle af deres hæklede ting, kan jeg se. Ja, der er jo alt muligt forskelligt. Det er okay. Der er også noget af det, der måske ikke er lige helt noget for mig. Men altså, når jeg er på ferie, så får jeg bare lyst til at købe det også i Norge. Da vi var deroppe, købte jeg også et håndarbejdsblad. Det var lige et supermarked, det var ikke lige i den der forretning. Så købte jeg, det havde jeg ikke lige set før, det gør, at man kan få det i Danmark også, en hækkelund med træhåndtag. Jeg tænkte, det er meget lækkert. Så købte jeg til en trøje af det her garn, som jeg ikke havde set før. Og nu tager jeg lige brillen frem, fordi så kan jeg lige læse for jer, hvad det er. Der er 95% bomuld i, og det var det, jeg synes, der var lidt sjovt. Det er kædespundet. 95% bomuld og 5% polyamid. Det minder meget om elastico i sammensætning, men hvor elastico er spundet, men til gengæld er spundet sådan meget rundt, så er det her altså kædespundet, og det synes jeg var lidt sjovt. Og så er jeg vild med den her farve. Der var også en anden farve, jeg rigtig godt kunne lide, sådan jeansblå, men så endte jeg altså med denne her, sådan lidt turkis isblå. Der er 330 meter på 50 gram, og det er beregnet til at strikke en strikkefasthed på 23. Og det synes jeg er sjovt, fordi jeg strikker også elastico med 23 masker på 10 cm. Og jeg tror, der er 165 eller sådan noget meter. Altså, det er jo det dobbelte det her. Det er helt klart, at det er jo fordi, jeg prøver at se, hvor elastisk det faktisk er. Det er fordi, det er kædespundet, at det kan fylde noget mere. Men jeg synes det var mystisk. Her står, at man egentlig til en størrelse 38, altså en medium, skal man bruge 5 nøgler af det her. Og det er jo heller ikke meget. Det er jo så 1500 meter. Hvad købte jeg? 2, 4, 6 nøgler, fordi jeg skal også have en størrelse medium. Så må vi lige se, der var noget måske i de her blade, hvor at man godt kunne forestille sig, at det var noget, som jeg ville strikke. Men ja, så købte jeg noget, som var en lille sjov detalje. Eller ikke detalje, tilbehør. Denne her, som er sådan helt royal at kigge på. Det er selvfølgelig et nåleetui. Og jeg har, se lige hvad. Det er simpelthen en læbestift. Og denne her, det er som en mere klassisk nålepude. Jeg er meget glad for, er det fra Prym, eller hvad er det fra? Sådan en, jeg har med et låg, man lige klikker af, og så er der en magnetplade ned i, så man også skruer op på den måde. Den har også en læbestift feeling. Men da jeg så denne her, som havde så meget læbestift feeling, synes jeg virkelig, det var skægt. Og så var der endda nåle med. Så denne her, den måtte jeg bare have, den stod selvfølgelig ved kassen, så den rigtig kunne friste. Så det er bare lige en lille nålepude, noget meget fast materiale. Og så nålene her. Det er selvfølgelig mest velegnet til nåle med spids, for ellers kan det nok ikke rigtig gå i. Så det passer nok med, at jeg har et etui til hver slags nål. Og så købte jeg lige, igen, Lena Grosser, de her. Jeg synes altså, de er så gode. Det er Brillino. Jeg brugte jo også Brillino til min Oldtimer Fortis tee, hvor jeg strikkede den sammen med en tråd Elise. Så altså, til forskel fra så meget andet glimmer tråd, så har den her altså en tråd, der kan noget. Jeg vil nok aldrig strikke noget kun i den. Det var den her nede, jeg lige vil vise. Men
den er rigtig pæn, og det er blødt. Det er ikke noget, der krasser. Det kunne være andre glimmergarn også, der gjorde. 4 euro, kan I se, den har kostet. Så hvad bliver det? Det bliver 30 kroner. Det er cirka, som det koster i Danmark også. Og så, det var det, jeg købte. Ja, 6 nødder af den her. Og de 2 bummelum, hæklenål, læbestift. Og så de 2 magasiner der. Og så var jeg i en boghandler. Fordi jeg bruger jo sådan nogle af de her notesbøger til at skrive alle mine strikkenoter i. Og tit har jeg gjort det, når jeg var på ferie, at jeg så lige har prøvet at finde en notesbog til næste gang, eller hvad skal man sige, næste gang jeg løber tør. Og derfor fandt jeg, så jeg kiggede jeg efter en, og så jeg lige har fundet en med guldkant her. Se hvor den skinner. Og jeg kan godt lide, når der er den her elastik om, så det var jeg ret tilfreds med. Og så er det de her prikkede sider, her jeg bedst kan lide. Fordi hvis der er linjer, så er jeg lidt låst af, at det skal være linjer. Og nogle gange laver jeg nogle tegninger. Jeg er ikke for god til at få lavet noget, der sådan er flot at se på. Men hvis der er tern, så synes jeg, at det tager for meget opmærksomhed. Men de her er lige så gode at bruge som tern. Fordi jeg kan bare tegne fra prik til prik, og så lave tern de steder, eller lave linjer og firkanter de steder, hvor jeg har brug for det. Men visuelt fylder de ikke ret meget, men det er alligevel en god støtte, så jeg ikke behøver at have en lineal frem. Der er rigtig mange sider i. 144 sider. Nogle lækre, ikke for tynde sider, så jeg også godt kan bruge en tus, hvis det er. Og så den her elastik om. Jeg ved ikke lige, det her, det er måske bare til at tjekke. Det er til kuglepen. Det er selvfølgelig til en kuglepen. Det er det er. Og så købte jeg et par kuglepenne i den boghandel. Og der har jeg gjort et meget mærkeligt køb. Altså, jeg købte nogle kuglepenne her, blå og sort, til, det var det 3 euro per styk. Så i nærheden var der den her kuglepen. Jeg tænkte, den er meget lækker. Den har sådan en meget fin greb. Jeg kiggede ikke, hvad de kostede, for det var bare sådan, den stod i sådan en papholder. Jeg kendte ikke mærket, der hedder Schneider. Så købte jeg også i samme butik en fyldepen til vores søn, fordi han var ikke med på ferien. Han kan godt lide sin fyldepen. Og det tænkte jeg, den koster nok lidt mere end de fleste kuglepenne. Så den købte jeg også, og så kom jeg hen til kassen, og så var der denne her også, og de der forskellige kuglepenne og noget ekstra blæk til den der fyldepen. Så blev det 100 euro, og jeg tænkte, ja, det var da egentlig også. Det var da egentlig også en chat, men det er okay, hvis den der fyldepen, den var lidt dyr, fordi det var også en gave til vores søn, og han sætter pris på det der sådan. Så, og der var en af de her kuglepenne, hun lige skulle over og finde prisen på, og så tastede hun ind. Så kom jeg hjem, og tænkte jeg, det ville 100 euro, det var da egentlig også en del. Og så kiggede jeg på kvitteringerne, og den der fyldepen til vores søn, den havde kostet, det måske 30 euro, det var også okay, og bogen her kostede 20 euro. Men så var det kun det her småtteri her. Så viser det sig, og jeg ved ikke, om det er rigtigt, men hvordan skal den vende, for at I kan se det her? Nu er det lige spejlvendt, men det tror jeg ikke, det er for jer. Der står 42 euro. 42 euro. Den ligner, altså jo, den har et lækkert silikonegreb her. 42 euro, det er jo over 300 kroner. Altså, jeg tror simpelthen, det må da være en fejl. Den lille bitte ubetydelig. Altså, hun har da ikke prøvet at snyde mig, fordi den sad der jo. Ja, der må jeg virkelig vogte med mit liv. 42 euro for den her kuglepen, der ligner de fleste 3 euros kuglepenne. Men ja, sådan kan det gå. Når man er på ferie og ikke lige kigger priser og tænker, ja, det skal jeg have. Det var min ferieindkøb. Og ja, det bliver meget sjovt. Jeg skal have lavet en strikkeprøve på et tidspunkt. Det er meget blødt og sådan mat på en eller anden fin måde. En lille bitte smule halo. Ja, det bliver spændende. Fordi det også lige er sådan lidt et anderledes garn. Og det er fra Austermann Quality Yarns by Schöler. Made in Italy. Altså det er ikke lige østrigsk, men det var heller ikke dansk garn i hvert fald. Så det var der noget, jeg ikke lige havde set før, som var i en type, som jeg ikke lige synes, jeg ser så tit. Så det var sjovt at få med hjem som souvenirgarn. På ferien strikkede jeg selvfølgelig en hel masse på det der kæmpe store tæppe, I så.
så har jeg strikket de der klude og så videre. Og så var det jo også min plan, og det har jeg også i hvert fald i nogen grad levet op til, at jeg skulle have lavet nogle af de designs til adventskalenderen, som jeg laver for Hobbygarn. Men da adventskalenderen jo ligger lidt senere end deadline for billedtæppet, så måtte jeg altså indimellem lige strikke lidt på billedtæppet, fordi jeg var begyndt at blive lidt bekymret for, om jeg nu nåede i mål med det. Det er jeg ikke bekymret for mere. Men jeg fik alligevel designet to af de ting, der skal bruges i adventskalenderen. Den ene skal lige have et lille kig mere, fordi der var noget, der ikke fungerede sådan, som jeg havde håbet på, så den skal jeg lige kigge på igen. Og ellers så de andre to, dem har jeg også en meget klar idé om, men det skal jo selvfølgelig gøres. Så det kommer som det næste. På vej hjemad fra Østrig, der er det ikke så oplagt at sidde og designe noget osv. Det bliver for svært at holde rede på det hele, når man sidder i bilen, og vi kører jo med campingvognen på, og der er alligevel en del timers kørsel fra Østrig. Så det skulle være noget, der var lettere at gå til. Og udover den der resteklud, så er jeg jo også i gang med denne her, som er julekaktus. Den startede jeg på, da vi var på cykelcamping. Og I kan se, jeg nåede ned til at strikke ribben og lukke af på kroppen. Jeg havde egentlig troet lige en overgang, at ribben skulle være den der ceriserøde, men jeg har ikke så meget tilbage af den, for jeg havde også kun et fed. Så nu har jeg valgt at sige, det blev altså med den der farve, altså hvad kan jeg sige, bundfarven, den håndfarvede her. Den her også håndfarvet, men den urolige. Og jeg ved stadigvæk ikke helt præcis, hvordan jeg fordeler farverne. Der skal jo laves knapstolpe, og det er derfor, der er de her tutter, der hænger her. Det er fordi, de skal gå hen over knapstolpen. Og så skal der strikkes en ribkant på her for oven. Og så skal der strikkes ærmer. Og i opskriften, det er jo julekaktus af Misnits. Og skal vi se, nej, jeg har vist fået lavet et print, hvor der ikke lige er et... I opskriften, der er der strikket på samme måde med striber. Er det 6 eller er det 9 striber? Jeg tror, det er 6 striber mere her. Og så er der et langt stykke rib, altså sådan helt fra håndleddet op til næsten albuen er det rib. Og det er fordi, den er lavet til at blive strikket med minier fra en julekalender. Og så på det tidspunkt, så var der ligesom ikke flere af de 24 minifed. Jeg har strikket den længere end den er i opskriften, fordi det tænker jeg havde garn til. Jeg har ikke brugt ret meget endnu af den her fed nummer 2 i det her håndfarvet fra Sassy Yarn. Den hedder Eventyr. Og jeg har, jeg havde vejet mig frem til 25 gram tilbage af denne her. Jeg er lige gået i gang med at strikke ærmet. Jeg har fået strikket en enkelt stribe, og ved stribe nummer 2 siden delingen. Jeg har bestemt mig for, at jeg har skrevet ned, hvor meget jeg har tilbage af det ene og det andet her. Så strikker jeg maksimalt, indtil jeg har brugt halvdelen af det her. Så strikker jeg det andet ærme lige sådan, for jeg har en idé om, at den kunne måske godt fungere som kortærmet. Hvis jeg så på det tidspunkt tænker, at jeg har garn nok af den her til at lave alle de andre ting, så slutter den måske bare med det. Hvis jeg alligevel ikke har nok af det her, men det tror jeg nu, fordi jeg har jo kun brugt lidt over halvdelen, og jeg mangler jo kun ærmerne, så kunne det være, at der skal være noget mere på ærmerne af den her. Men der vil jeg jo lige lave de andre ting først. Altså det er fordi, grunden til at fedte sådan med det, det er jo fordi, det her var der kun 2 fede af. Og det er jo DK, så jeg strikker bare i 1 tråd. Det her købte jeg bare 1 fed af, og håbede på, at det var nok. Og at det kunne være nok til sådan en trøje her med 3 fed i alt. Så det er bare lige, hvordan jeg får det fordelt. Jeg drømmer om ikke at behøve at købe mere. Det er jo dyrt, og samtidig er det også lidt en sjov sport, om jeg bare kan lave det af det her. Så det får vi lige se, hvordan jeg fordeler farverne. Men altså, det bliver da meget lækkert, ikke? Så den var nem at have med, fordi jeg var kommet til kroppen. Der var godt nok lige et par gange, hvor der skulle laves nogle vendepinde, men det kunne godt gå der i bilen. Ja, så det er de igangværende projekter. Altså et par, lige det sidste på billedtæppet. Det sidste, det er jo så bare 4 meter, 13 cm bred kant, men i forhold til alt det der med at skulle få det til at ligne og alt sådan noget, så er det at bare strikke nogle striber i noget, jeg tror enten glatstrik eller retriller. Måske glatstrikke, for det ikke giver sig for meget. Det ser vi lige. Så er det jo ganske lidt, der er tilbage af det.
Så var det de 2 designs til adventskalenderen, som jeg også er i gang med. Og efter det, der tror jeg, det bliver sådan lidt, at jeg kommer til at stige ud i luften og tænke, hvad skal jeg lave nu? Men det kommer jeg også til at glæde mig lidt til, at jeg ikke skal have en plan af det, der skal komme lige bagefter. Det får vi se. Ja. Og hvis jeg lige, så runder jeg lige lidt af her, selvom tiden er fremskredet. Der har jeg fået snakket en vældig masse om alle mine ting, og især jo også det her kæmpe store billedtæppe. Så var vi jo på ferie i Østrig. Vi kørte afsted med vores campingvogn. Lørdag den sådan noget et eller andet 4. juli, ja. Vores datter og min mand og jeg. Og ja, dem, der har fulgt med på Instagram, de har kunne følge med hele turen. Det kan være at lave et højdepunkt, så man kan gå ind og se det. Der er nogle gange nogle af jer, som synes, det er hyggeligt at følge med, og måske også finder inspiration til, hvordan man kan tage på ferie. Det kan man jo gøre på mange måder. Vi har haft vores campingvogn i 17 år nu. 17 år nu. Og siden 2010 har vi været kørt sydpå næsten hvert år med campingvognen, og det nyder vi rigtig meget. Vi har sådan vores egen måde at gøre det på. Det er kun min mand, der kører campingvognen, og så står jeg til gengæld for de ting, når vi er på pladsen, og når vi skal holde pause og sådan noget. Eller ikke på pladsen, men på restepladserne, og skal holde pause. Og det gjorde vi også på samme måde, og vi kom fint derned, og det er en dejlig plads. Det er 3. gang, vi er på den plads. Det er 2. gang, vi sådan har selve vores ferie der, og så har vi 1 gang brugt den som sådan en stop-over, inden vi kørte videre mod Italien. Og vi havde booket en plads i panoramaområdet, som betød, at vi havde udsigt til Alperne hele tiden, og jeg elsker det bare. Og man ligesom følger med i, hvordan skyerne de former sig hen over bjergene og sådan noget. Det er forrygende. Og der var 20-30 grader af lidt af dage, og nætterne var kølige. Det var faktisk rigtig behageligt. Det betød, at det var rart sådan om aftenen, at man lige blev kølet af, og at det ikke var for varmt at sove. Og så stille og roligt op ad formiddagen, så blev det varmt igen, og vi havde parasoller med. Vi havde sådan et sort net, vi kunne brede ud, så vi kunne lave sådan lidt en overdækket terrasse, hvor vi bare sad og havde det dejligt. Og vi var på nogle ture til shoppingcenter. Vi skulle jo købe mad. Jeg synes altid, det er lidt en oplevelse bare at gå i supermarkedet i et fremmed land, så det kan jeg godt lide. Købe lidt is og så videre. Vi gik lidt rundt om den sø, der var ved campingpladsen. Og så en af dagene, der gik det så for sig, eller faktisk havde vi lige en prøvetur. Fra campingpladsen, der var der en tur, man kunne gå, hvor man sådan gik noget i bjerge. Altså man var oppe i Alperne, så det var bjerge det hele. En tur på 3 kilometer, hvor der var sådan omkring 150 højdemeter. Og det må have battet noget, alt det meget cykling, jeg har gjort i juni måned. I hvert fald så kunne jeg mærke, okay, altså det kunne da nok have været praktisk at veje 20 kilo mindre, eller 25 for den sags skyld. Men på en eller anden måde, så var konditionen alligevel så nogenlunde, så det var ikke forfærdeligt at gå i de der i de højdemeter der. Og så, vi har før været på den campingplads, hvor vi var henne ved noget, der hedder Mutterer Alm, som er sådan en svævebane op ad bjerget, hvor at vi også sammen med børnene har taget svævebanen op, og så gået ned ad bjerget. Og det er egentlig ret hårdt at gå ned, men det havde jeg tænkt var mere overkommeligt, end at gå op. Men så fordi den der tur gik så godt, og så begyndte min mand at snakke om, at han ville gerne gå op ad bjerget, så kunne vi mødes, så kunne jeg tage svævebanen op, så kunne vi følge sig at gå ned. Men så tænkte jeg, jeg synes ikke, han skulle gå selv. Jeg kunne i virkeligheden ikke så godt lide, at han gik alene der, hvis man nu fik det dårligt eller et eller andet. Og samtidig så gik det jo egentlig også godt på den der tur, vi lige havde været på de 3 kilometer. Så jeg blev overtalt til, nej det gjorde jeg ikke, jeg overtalte lidt mig selv til, at jeg kunne også have lyst til at gå de 5 kilometer, der var op ad bjerget der. Så det blev noget af en hård tur, men det gik faktisk virkelig godt. Det var hårdt, og det var 5 kilometer, og det var opad hele tiden med en gennemsnitlig stigning på 13%. Og det er bare rigtig meget, og det er så meget, at det har pustet hele tiden, og vi havde vand med, og vi havde nogle myslibarer og lidt forskellige med. Og havde også tøj med, så jeg kunne skifte alt det hele op på toppen af bjerget, for så ville vi nemlig spise på en restaurant, som lå deroppe, sådan en rigtig bjergrestaurant med i træ og med sådan en veranda hele vejen rundt, hvor vi kunne sidde og spise med udsigt over bjergene. Så det gjorde vi, og så gik vi, og så havde vi jo muligheden for at tage svævebanen ned, hvis nu det var for hårdt, men der blev jeg alligevel lidt stædig og tænkte, nej, nu går jeg ned også. Det var så faktisk noget hårdere at gå ned, og det var egentlig ikke, der var jeg ikke helt lige så forpustet. Jeg havde tænkt, jeg ved godt, at når man går ned ad bakke, så bliver man rigtig øm i lægmusklen, sådan lige op ved knæhasen.
Men jeg blev også helt vildt øm i knæ og i hofte. Og da jeg så skrev om det på Instagram, så var der flere af jer, der skrev, at det var meget normalt, og især når man kom lidt op i alderen og sådan noget. Der er en eller anden muskel, der hæfter på knæ og på hofte, som ved sit ledbåndshæftning, bla bla, et eller andet, jeg ikke har forstand på. I hvert fald så gav det fuldstændig mening, da jeg fik et søgeord fra en af jer, der ser med her, som skrev, det hedder sådan og sådan. Og så søgte jeg på det og kunne læse, hvordan det hang sammen, og tænkte, ja, det var lige det, jeg mærkede. Der var en, der skrev til mig, at hun havde været nødt til, på et tidspunkt, hun havde haft så ondt, så hun var nødt til at bakke hele vejen ned, altså de sidste kilometer, eller sådan, og holde fast i sin mand, og så bakket ned. Det tror jeg faktisk også, jeg skulle have gjort. Nej, hvor gjorde det der ondt i min knæ og i min hofte. Og lige snart vi kom ned til parkeringspladsen, så gik det en smule op ved bilen, og det føltes simpelthen så rart at lige gå op af. Det var fuldstændig noget andet. Det skiftede fra, at det gjorde så ondt i hofte og knæ, til det overhovedet ikke gjorde ondt, for så gik det bare lige lidt op af. Men ja, vi klarede det, og vores datter var sammen med nogle af vores familiemedlemmer, som var på samme campingplads. De havde taget svævebanen op, så vi kunne spise sammen deroppe, og så svævede de ellers ned igen, mens vi så gik. Om aftenen den dag, der spiste vi på restauranten på campingpladsen, og der var sådan nogle pavilloner ude i søen, man kunne sidde på. Man gik lige af sådan en gangbro derud, og så kunne man sidde i en pavillon, og der var sådan et stråtag på, så man sad også dejligt i skygge, og det var mega hyggeligt, sådan med vand rundt om der, og vi sad og havde en hyggelig aften med aftensmad, og der var der også live musik og det hele. Ja, så vi havde nogle dejlige dage dernede, jeg tror det var 9 dage, så passede det selvfølgelig lige med, da vi skulle til at pakke forteltet sammen, at så kom der et tordenskyld, så det hele blev vådt, men det hastede ikke, fordi vi havde egentlig pladsen til onsdag formiddag, men vi kan bedst lide at køre sådan om aftenen og om natten, og derfor valgte vi at pakke sammen dagen før, så vi havde egentlig også god nok tid, og vi kunne se solen brød frem, så vi valgte lige at lade det stå, og pakket alt det indvendige sammen. Vi har alverdens ravelse, som vi fylder ud i forteltet, som så skal ind i alle de hulrum, vi kan finde herinde i campingvognen. Så det tager lang tid at gå og gøre. Vi spiste noget frokost og så videre, og så kunne forteltet tørre. Så vi fik faktisk forteltet tørt med hjem. Det var helt genialt. Det, der var lidt dumt, da vi pakkede sammen, det var, at man bakser jo rundt med ting og sager, og vi har 3 køjer. Jeg kan sidde og se på dem herovre. Og der er kun den ene halvdel af køjen, altså de er sådan på den lange led her, kun den ene halvdel af køjen kan man komme til, for den anden halvdel går hen forbi toilettet. Og når man så, vi havde jo alle mulige ting, der skulle puttes ind i de køjer, for der skulle de være, mens vi skulle køre. Og så læner jeg mig ind i køjen, fordi jeg vil putte noget helt derind, fordi man skulle udnytte det hele. Og lige da jeg står og læner mig ind der, så giver det bare et jag i min ryg. Og det har jeg gjort, altså det har jeg prøvet nogle gange, hvor jeg sådan lige ved at stoppe bevægelsen med det samme, så afværger jeg, at det bliver noget længerevarende. Men det lykkedes i hvert fald ikke der. Det var så bøvlet, at jeg simpelthen lige havde fået lavet mig et solidt hold i ryggen lige der. Og vi havde overhovedet ikke pakket forteltet sammen endnu eller noget. Der er masser af ting, som vi plejer at gøre sammen, min mand og jeg, for der er en hel masse. Altså der er virkelig meget baks forbundet med camping, men vi elsker det. Og vi plejer bare at løse det, vi plejer at svede og gøre ved, men det er ikke et problem. Men det var det jo så, når jeg pludselig havde fået så ondt i min ryg, og altså der var hele tiden lige en bestemt bevægelse, så gav det der ja igen. Det har jeg godt nok bøvlet med helt ind til os stadigvæk nu her. Det bliver heldigvis bedre ad, så jeg satser på, at det går væk igen. Men jeg kan bare sige, at hvis man får hold i ryggen, så er det ikke en god idé at sidde i en bil i 30 timer bagefter, fordi det har det altså bare ikke godt af. Heldigvis kan man sige, så havde vi muligheden for på vej hjem af, at jeg kunne komme om og ligge ned og sove, og det valgte vi simpelthen at gøre. Da min mand skulle om at sove, jamen, så havde vi gjort en madras fri, og vores datter, hun har den nederste køje, og så kunne en af os ligge på gulvet, og den anden kunne ligge på den, her hvor jeg sidder, det kan også laves om til en sideplads, eller en soveplads. Så dum tur hjem, hvor at det at sidde i sædet og ligesom prøve at bevæge sig lidt og så videre, det blev måden. Og så hver gang vi var inde og tanke, eller hvis vi skulle ind på toilettet, så lige herom i vognen og lige ligge fladt ned og få min ryg sådan helt rettet ud. Det gjorde underværker. Og så sidde i bilen, sæde igen og have et håndklæde rullet, som jeg kunne have om i lænden. Jamen, jeg læste ChatGPT, hjalp mig med alle mulige tricks, så jeg fik vinklet sædet på en måde, der var god og sådan noget. Det lykkedes også, uden det gjorde alt for ondt og så videre. Det var virkelig irriterende og dumt. Sådan kan det gå, og det gik jo godt igen alt sammen, og det er heldigvis ved at blive bedre. Så det var vores tur til Østrig, og vi kom hjem igen her ved
8-tiden, dagen efter vi var kørt dernede fra, hvor vi var kørt dernede fra 2:30. Altså det er ikke helt 30 timer, men derhen af. Og der var det dejlige sommervejr, og det var, vi skyndte os at få pakket ud de første timer, efter vi kom hjem, sådan at vi ikke skulle bøvle mere med det, og så var vi ellers bare rigtig trætte og trængte til et bad og alt det der. Nu har vi haft nogle dage hjemme i dejligt sommervejr, og i morgen tager vi lige et par dage på over til min svigerforældres sommerhus. Jeg plejer at kalde det sommerhuset i skoven, og der skal vi være et par dage sammen med dem. Og senere skal vi besøge nogle venner, som har købt et nyt sommerhus, som vi skal ned og se og besøge, og vi endda bliver inviteret til at få lov at overnatte der, så det bliver også rigtig hyggeligt. Og så før vi ser os om, så skal min mand på arbejde igen, så har jeg lige en uge mere, hvor jeg kan gå og nusse med nogle ting, måske fordi der er designs færdige og sådan noget. Det er altid. Håber I har en dejlig sommer, måske har I ferie, måske har I ferien i vente. Håber i hvert fald, I må have det rigtig rart og nyde det. Husk, at der er jo lidt forskellige begivenheder her i efteråret. Der er faktisk mange begivenheder. Dem jeg lige vil fremhæve, det er, at der er Fiberfolk midt i august. Jeg tror, det er den 15. 16. august. Det kan jeg lige skrive her på skærmen, hvis det er forkert. Der skal jeg over være frivillig, og i Roskilde har booket en hytte derovre. Så jeg tager mig sådan en helt god weekend der. Og midt i september, jeg tror det hedder den 9. til den 13. eller deromkring, fra torsdag til søndag skal jeg til Fanø sammen med nogle dejlige strikkevenner, nogle af dem, som I også kender her fra YouTube. Vi har booket sommerhus, vi kommer til at have det super hyggeligt. Jeg skal over være med til fernisering af mit vægtæppe, og det bliver også bare rigtig godt. Så er der wool days, og der er masker i masken. Jeg ved ikke, om jeg skal med til de ting. Det får vi se. Der er virkelig mange spændende ting at opleve. Det var alt for nu, og snart kommer der til at blive helt almindelige knuder, jeg trækker igen. Er det noget, I savner? Eller tænker I, det har været spændende nok at følge med i vægtæppet? Det hører jeg meget gerne om. Der er mange af jer, der nævner knuderne, når jeg ser jer ude omkring, at I synes, det er sjovt og hyggeligt at følge med. Jeg har virkelig også hygget mig med at lave dem, og nu har det så været lidt anderledes. Jeg kigger herover, fordi herover ligger mit vægtæppe, ved at jeg så har arbejdet med det. Og det har været sjovt, men det er også noget af en mundfuld. Så det bliver rigtig sjovt og spændende at få det færdigt også. Tak fordi I så med, og hvis I har lyst til at skrive en kommentar, så vil jeg bare blive rigtig glad. I må meget gerne abonnere, I må meget gerne trykke like, og hvis I har lyst til at følge sådan lidt mere dag til dag i, hvad jeg går og laver, så følg meget gerne med på Instagram, hvor jeg også hedder Havmasken. Tak fordi du så med. Hej hej.